Hej og velkommen til den her blog. I morgen, der skal jeg til Tyskland, og det bliver mega fedt. Jeg skal afsted med min mor, min far og min storebror, og vi skal sove på et hotel dernede, og sådan noget. Og så næste dag efter jeg sover på hotellet, prøv at komme med mig. Vi tager afsted den 13. til Tyskland, og den 14. der kommer vi hjem, og den 5. der kommer jeg tilbage til bofællesskabet. Jeg ved ikke, om der sker noget i bofællesskabet. Jo, vi har været til møde i dag med bofællesskabet, og vi har fået at vide, hvor vi skal på ferie, og der er en ferie, der går til Lalandia, og så er der en ferie, der går til Skallerup Klit, og jeg har selvfølgelig valgt Lalandia, fordi det synes jeg lyder sjovest. Og det har Markus og Emma også. Og Markus, han ved ikke, om han er med. Og Jonas vil ikke med, hvis... Ja, det er lige meget. Men måske skal de andre også med. Altså de to, jeg lige har nævnt. Men ja. Jeg ved heller ikke, om der er flere, der skal med til Lalandia, eller om det bare bliver en hyggetur eller sådan noget. Nå. Her senere, der bliver jeg hentet af min mor og far, fordi jeg skal med dem hjem igen. Jeg var faktisk blevet hentet i går, men jeg valgte lige at tage bussen til Frederikshavn for at være med til mødet af det. Og jeg har fået en ny vennegruppe, jeg snakker med over PlayStation, som faktisk er pisse søde. Jeg kan i hvert fald mega godt lide at snakke med dem, fordi de behandler en ordentligt og sådan noget. Så det er mega dejligt. Det kan være, at jeg filmer lidt senere, eller når vi er i Tyskland. Så er vi kommet til Tyskland, og jeg har været fundet nogle ting og sådan noget. I flækgården nu. Vi ses senere. Så er vi færdige i Tyskland, og nu er vi på vej hjem. Så ja, lige nu der er vi her. Ja. Så det skal nok blive godt. Nu skal vi bare med snuden hjemme. Så vi snakkes nok ved senere på den tidspunkt, eller optager noget senere. Hej! Så er jeg kommet hjem fra Tyskland, og... Eller, det gjorde vi i går. Men jeg kom hjem til mig selv nu, fra mine forældre. Og se her, jeg har pyntet her. Jeg har girlander op i loftet. Jeg har julelys her. Og små julebamser her. Og julepynt her. Og julepynt her. Og her. Og som jeg viste jer før, så er det julelys her. Også og min ting derude. Og så er der også julepynt ude foran min hoveddør. Prøv at komme med. Der er et julepynt her. Og der er julepynt der. Der er det altid. Og så har jeg lavet det der til døren. Så det er det julepynt, jeg har. Og så har jeg også... nu skal jeg vise jer alt det der slik og sodavand, jeg har købt og alt sådan noget. Kan I se, jeg kommer ikke til mange slik i lang stykke tid. Og jeg har sukkersyge, det er bare flot at drikke, hva'? Ja. Det er et slik, og herinde er sodavanden. Altså, de 2 kasser der har jeg købt i Tyskland, og så har jeg købt den her julekalender. Dem havde jeg i forvejen. Og den der har jeg købt til min kammerat. Så det er også det. Hvis I kunne lide at se mere til den her YouTube-blog til Tyskland, så må I godt abonnere til min kanal og subscribe og det der. Så vil jeg blive glad. Ha' en god aften. Hej.